til det er vores analyse af den strategiske planlægning, som vi skal udarbejde i blok 4. Den er ledet af Christoffer Borgstrøm, Jakob Andersen og Oliver Birk. Først skal vi præsentere nogle af de modeller, vi har valgt at arbejde med. Og dem vi har valgt, det er Ansofts vækstmatrice, Porters konkurrencestrategier og så de konkurrencemæssige positioner. Og dem har vi egentlig valgt, fordi at alle de modeller giver ligesom mulighed for at analysere alle punkter, og så tilsammen vil de give en konsulent de bedste forudsætninger for at kunne komme med det bedste forslag til virksomheden. Og hvis man analyserer, de fungerer også sådan bedre, hvis man sådan analyserer ud fra begge to, fordi at så giver det egentlig bare et bedre billede, og man kan bruge det til noget mere. Vi vil allerførst starte med at analysere Rema 1000's konkurrencemæssige position, og om det egentlig er noget, de skal begynde at ændre på. Som sagt, de 4 konkurrencemæssige positioner, som er her markedsleder, markedsudfordrer, markedsfølger og markedets nicher, de råder ligesom over strategier, som pågældende virksomhed kan benytte sig af for at kunne forbedre konkurrenceevnen. Og Rema 1000, de har valgt, vi synes, at de skal benytte sig af at være markedsfølger, som ligesom gør, at de følger markedets udvikler og markedslederen. Og i dette tilfælde, der skal de jo så begynde at udvikle en mere optimal e-handel, og så udvikle deres egen internetbutik, for ligesom at kunne stå stærkere mod konkurrenterne, gøre det mere overskueligt osv. osv. Hvis vi så hopper videre til Ansofts vækstmatrice, så ja, og så her i matricen, der indgår der selvfølgelig de 4 forskellige vækststrategier: markedspenetrering, produktudvikling, markedsudvikling og diversifikation, som ligesom, det afhænger ligesom af, hvilken markedssituation man står i. Markedspenetrering, der snakker man generelt om at opsluge så meget marked som muligt. Og markeds- og produktudvikling, der prøver vi ligesom at udvide deres salg ved ligesom at lave en ændring i jeres produkter, eller ved at skifte til et helt nyt marked. Men vi mener faktisk, at Rema 1000 skal vælge den nærmest sværeste af dem, og ligesom prøve at diversificere, ja. Og vi skal vælge den horisontale diversifikation, således at de ligesom kan begynde om de kan få råd til at udvide til f.eks. elektroniske varer eller non-food varer, som er lettere og som er mere solgt ud fra vores markedsanalyse på nettet, og som ligesom også er billigere at levere, hvis det skulle komme så langt ud. Så ligesom den optimale, det er ligesom horisontal diversifikation for Rema 1000. Salg af non-food varer kan også fungere som ligesom et slags springbræt til eventuel lancering af køb af fødevarer på deres online shop, som de ligesom ikke er nået så langt med endnu. Og så kommer vi til den sidste, som er det man kalder Porters konkurrencestrategier, eller Porters generiske strategier. Og der synes vi ligesom, at virksomheden skal ikke så meget prøve, og de skal ikke ligesom have så mange unikke produkter, bare ligesom et lidt mere bredere sortiment. Men de skal udkonkurrere dem ved ligesom at have deres lave omkostninger, som Rema 1000 selvfølgelig også er kendt for. Det de selvfølgelig også er en discountbutik. Så deres strategi vil være at være markedets omkostningsleder. Fordi de har nemlig også en stor målgruppe, og de synes vi egentlig opfylder deres største behov om at være, altså det helt grundlæggende discount-koncept. Og så til at lede markedet med de billigste priser. Så lige at lave en kort opsummering, det er ligesom, at Rema 1000 de er nødt til at være markedsfølgeren. De skal ikke komme ud og eksperimentere med helt så mange ting. Men så synes vi dog alligevel, at de skal prøve diversifikation på den lille facon, det der med at prøve at sælge nogle non-food varer, som ligesom kunne være det der springbræt videre til fødevarene. Og så skulle de holde sig som omkostningslederen, fordi de selvfølgelig bare er den der discount-koncept, de kører i, og det skal de egentlig også holde på nettet. Der skal de ikke begynde at sælge herrefordbøffer og alt muligt fint. Ja, det var egentlig alt, hvad vi havde at sige. Tak fordi vi lyttede med. Det var strategisk planlægning for Rema 1000, lavet af Christoffer Borgstrøm, Oliver Birk og Jakob Andersen. Hej hej!